Jamen, jeg har den lige. Ja, gitaren, det kunne stå med, hvad var dit navn? Mit navn, det er Arne Bergman. Arne Bergman, ja. Og du kommer fra Skagen. Fra Skagen. Ja. Og du kommer her til gitarmessen for at vise dine... For at vise spektrene, ja. Spektrene, som du selv har lavet. Ja. Ud af stenen. Ud af flintsten. Så du selv har fundet... Samlet på stranden, ja. 100% dansk produkt. Ja, det er meget flot. Det er råmateriale, ja. Som saves i skiver med en diamantsav. Okay, så er det dig, der har stået på det? Ja, det er. Okay, du laver det, ja. Ja. Så man får en skive, hvorpå jeg så tegner fasongen af den plekter, som det nu skal være, og tilsliber den, og endelig slutter med at polere. Men hvordan er det, jeg spiller på strengene? Er de ikke lidt hårde for strengene? De er ikke hårde ved strengene, men selvfølgelig en sten, der, når stenen er hård, er den hård på strengene. Den er ikke hård ved strengene. Den slider ikke på strengene. Okay. Og den slider heller, bliver heller ikke selv slidt, som så den. Jeg har set en, der som vedkommende hævede, havde spillet med dagligt i 2 år, og den så ud fuldstændig som ikke. Ja. Og den også er den ikke det, så tung igen? Nej. Det er rigtig flot lavet. Og hvad hedder det? Hvad hedder hjemmesiden? Jeg har ingen hjemmeside endnu. Nej, så vil jeg ikke have linket. Prøv lige at tage billeder.